det herovre, hvor der er symbol på luft. Så er der en vandslange her. Den skal kobles på her, der er en symbol på vand. Sådan der. Og så skal der være vandtryk på. Og der er her et manometer, der viser, hvor stort vandtrykket det er. Den skal vi bruge lidt senere. Kompressoren, den skal også have strøm. Sådan der. Nu er det jo lige sådan, det er med at køre, så vi kan høre, hvad vi skal. Den her, den er åben nu. Det er fordi, den her ventil, den står lodret op. Det kan vi gøre med de andre også, ved at trykke den her ned. Op, et eller andet. Hvordan skal den? Den skal bare bøjes. Sådan der. Så når man skal, hvis man skal vippe ned igen, så kan man sådan der trykke den der ned og vippe tilbage. Så er den lukket her. Så er der kommer der kun luft og vand ud af de to af dem. Hvis ikke man har 3 flasker at fylde på én gang. Sådan der. Så tager man flaskerne. Trykker på den her udløser. Så kan man pille dysen af. Og det gør man så ved 3 styk. Så den her i stedet for. Kan vi se, det er en skum den her. Der er en vand her, der er fyldt. Så skal vi have tømt. Der er en skum. Det skal helst være helt tomme, men det plejer jeg at bede folk om. Vi skal tømme, afløbe tømt. Udløs. Slange på. Skal vi have, er der en mere, der står skum på et eller andet sted? Det var der, ja. Nu jeg fylder enten skum eller vand. Så. Og så er det så smart, at for at kunne fylde flaskerne, så skal man åbne ventilen. Så der plejer jeg at stille dem sådan her. For så kan man lige tage den der spand. Og åbne alle 3 ventiler på en gang. Nu er det her så sæbe, der skal i, altså det vil sige skum. Så er der sådan en reguleringsventil der. Kan du se den på filmen der? Nu står det på 0%, det vil sige, at nu bliver der 0% vand eller sæbe i vandet. Kører vi den op på 50%, cirka midtvejs, når vi skal lave skumflasker. Og så tager vi den her, nu er de alle 3 koblet til, der er vand på, der er luft på, så kører vi den her over mod vand. Så begynder den at fylde vand op. Og når den her viser, og den her viser er næsten ens, altså den her lige en lille smule mindre end den her, så er der vandtryk nok på, men det går lige lidt tid. Godt, nu har vi nået op på, så den her viser, den står på 90% af den her viser. Så skal vi have luft på, så trykker vi ventilen over på slukket, og så over på luft. Og så skal det bare have lov at køre til kompressoren, den stopper igen. Så har kompressoren pumpet det tryk på, den kan. Så husker vi at lukke på ventilen her igen. Så løfter vi spanden her af. Så får vi lukket på de her ventiler også. Hvis ikke vi gør det, så bliver vi våde. Af med den. Og så kan vi udløse slangerne her på samme måde, som vi gjorde med dynerne. Sådan der. Så dysen på igen. Og så er den klar til at bruge. Og det gør vi selvfølgelig med de 3 andre, og starter forfra igen. De flasker, der skal rent vand på, der skal den her bare justeres ned på 0. Og så samme procedure. Først vandtryk,
Skru om på luft, indtil kompressoren stopper. Skru om på luk igen. Luk for flaskerne og skift. Ja.